Jamen altså, det hele bliver nødt til at starte med Michael igen. Og det der med, at han var så dygtig til at synge. Altså, han var ligesom, jeg tror stadig, han er sådan en stemmen, der har været i populærmusik. Ikke at der ikke har været andre kæmpe store, men sådan, han var bare så fucking dygtig en sanger. Hvilket jeg jo øver mig, jeg kunne lidt mindre op i, men sådan, særligt dengang gik rigtig meget op i, sådan, hvor dygtig man var. Samtidig med, at han var helt vildt unik. Altså, sådan, der var ikke nogen, der sang ligesom Michael Jackson. Samtidig med, så lige pludselig, ikke? Så drejer han to gange rundt om sig selv og går baglæns. Det var bare sådan, det var en af de scorede godt mål i basket, der sådan falder ind i hinanden, de der ude på sidelinjen. Det var det der moment for mig, det synes jeg bare var så sindssygt. Og så begyndte jeg selv at danse der 8 år, og så begyndte jeg så at lytte til de her, til i virkeligheden den musik, jeg danser til. Så der begyndte jeg også at lytte lidt mindre til noget af det, min far måske havde introduceret mig for, og lidt mere til hiphop. Til Usher, som jo er rigtig flødekonge, men ikke desto mindre, kæft nogle bangers, altså. Og Timberland, altså The Way I Are, med Carrie Hilson, og fandt er mere med på det nummer. Ja, i hvert fald ham og Carrie Hilson. Det var altså det er stadig den dag i dag, når det kommer på, så er jeg sådan, så loser jeg mit shit, altså. Så begyndte jeg at lytte til en masse sådan lidt mere, du ved, beat-musik, eller det ved jeg ikke om det rigtige term, men i hvert fald hip-hop og sådan noget. Og så er det først faktisk her efter jeg ligesom er blevet voksen, at jeg har fundet nogle ting derimellem, og nogle ting der måske ikke inspirerer mig så meget i forhold til at det skal være den samme slags musik jeg selv laver, men hvor man tænker sådan, okay, det der, det giver helt vildt meget mening på et lille bitte punkt. Jeg har sådan, jeg elsker Francis and the Lights. Men hvem gør ikke det? Og det er nogle gange lidt for pompøst til mig, og sådan lidt for sovset til mig. Men stadig sådan, så... det rører mig simpelthen så meget, så derfor så... Det, altså, jeg hørte for eksempel, så hørte jeg lige See Her Out. Bum, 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 bum. Havre. Og så holder jeg et lyskryds, og så er sådan, fuck. Jeg bliver nødt til at stoppe min musik, og så lige lave sådan en lille memo, fordi at sådan, du ved... Det aktiverede bare et eller andet helt vildt, og jeg hørte den sang 500 gange, ikke? Ja, der er masser af sådan personer eller steder, der har gjort indtryk på mig. Både sådan i lille og stor forstand. Ikke så meget sådan mit barndomshjem eller sådan noget, men mere sådan nattelivet i København, når man er på vej hjem fra byen, og måske går det op for en først der, at man er blevet lidt fuld. Så tror jeg, sådan, så kan jeg blive sådan helt... sentimental og sådan for alle mulige sådan, det er bare skrive en sang, der handler om alt sådan noget, ikke? Men også fordi jeg synes, jeg kan faktisk helt vildt godt lide at være på natklub. Ikke sådan, du ved, jeg har brug for 6 liter Belvedere for at hygge mig, men jeg kan godt lide stemningen, godt lide musikken, godt lide tempoet. Så det sådan, det gør også noget ved ens, altså det bliver man også inspireret af. Og jeg har skrevet mange sange om altså det med at være ude og lede, og ikke nødvendigvis vide, hvad man leder efter, om det er kærlighed, man leder efter, eller om det er tryghed, fordi man måske ikke er så sikker selv, så derfor tager man ud for bare at være et sted, hvor der bare pumper bas derudad, så du ikke rigtig skal tage stilling til alt det andet, alt det, der gør ondt. Men hele den plade, jeg lige har lavet, den handler jo om at flygte fra grå Danmark. Jeg havde sådan lidt post-gymnasie-blues, og det havde min kammerat Andreas også. Og så var vi ude at drikke en øl, og han var bare sådan, det hele var noget lort. Det er koldt, det er nederen, og der var ingen, der havde nogen kærester eller noget som helst, og vi skulle bare væk. Og så tog vi til USA, og så lejede vi en Toyota Corolla, og så kørte vi sådan bare rundt på vestkysten og i... altså Californien og Arizona og de der forskellige stater derover havde det forfærdeligt i LA, fordi det bare er der er så bare så lorte trafik, og det hele var bare sådan meget sådan spredt og proppet og ikke særlig fedt, men når man så tog lidt nordpå til Santa Barbara for eksempel og ligesom kørte op af vestkysten, der var det bare, det var magisk, altså det var bare sådan frihed for mig, det der med at komme væk som
start 20-årig. Og bare sådan komme væk fra Danmark og komme væk fra alle strukturerne og det der, som jeg ligesom forventningspres fra familier og gamle venskaber, man sidder fast i og sådan noget. Jeg tog bare derover, og så var der gik bare folk ned ad gaden med en meter høj lyserød hanekam, og folk kiggede ikke, eller sådan, det var lige meget, det var bare hans ting, ikke? Og det synes jeg var så sindssygt, så lige pludselig så kunne jeg jo have ring i næsen og gå med ringe og have langt hår, uden at det var overhovedet vildt. Og det synes jeg var vildt fedt, at man ligesom fik lov at gøre sin egen ting. Så det har jeg prøvet sådan at tage meget tilbage til Danmark, tage med mig. Så sådan, den rejse der inspirerede mig vildt meget. I forhold til bare at få en på opleveren, som man har noget at skrive om. Ja, jeg tror, der er et eller andet terapeutisk, i hvert fald for mig, i at skrive sange. Jeg bruger det meget til at komme ud med mine følelser. Så mange af mine sange er selvbiografiske. Der er også flere af mine sange, som tager udgangspunkt i nogle af mine nærmestes oplevelser eller liv. Altså jeg har skrevet flere sange om emner, som nødvendigvis ikke er noget, jeg selv har sådan stået i, men jeg sagtens kan genkende til, eller jeg har stået i, fordi jeg har været en skulder at græde på, eller ligesom fordi man har været involveret indirekt. Men jeg har, altså, de store kærlighedsballader, det er min egne, det er min egen sorg, som jeg har bearbejdet. Altså sådan, det er faktisk der, jeg skriver allerflest sange. Det er, når jeg har noget at skrive om, og det er tit, når der er noget, when shit hits the fan. Så jeg har de store, eller sådan, når jeg siger store, men ikke som i sådan store hits, nødvendigvis, men sådan, de sange, der gør mest ondt, dem, de handler om, når man selv tror, når man selv slutter noget, og så lige pludselig går det op for en, at det faktisk ikke skulle være slut alligevel. Og så er det en kæmpe kamp at vinde hinandens tillid og komme tilbage til hinanden. Det har jeg skrevet nogle tanker om. Jeg har skrevet nogle tanker om min kæreste. Og nogle af de oplevelser, man har sammen, om at give slip på alle båndene, man alligevel holder lidt fast i, og bare sådan fucking springe ud, og bare sådan stole 104.000% på, at den anden griber en. Eller skrevet en sang på den plade, der lige er kommet ud. Om en af mine tætte kammerater, som har sådan lidt FOMO, eller ikke lidt, han har dungerne FOMO. Han er ikke så god til at bare slappe af, og måske blive derhjemme en enkelt gang. Altså, han skal altså være den sidste, der går fra baren, eller så skal vi på en ny bar, morgenværtshus og sådan, og han er helt smadret, men han kan bare ikke være alene for en enkelt aften. Så det har ikke noget, jeg selv har stået i, men jeg kunne mærke det helt vildt meget på ham, fordi at han aldrig har ligesom ville give slip, og så havde jeg brug for at skrive en tanke om det. Så sådan, jeg tror altid, jeg har været involveret i de sange, jeg skriver, men det er ikke altid, at det er mit eget narrativ. Det er vigtigt for mig, at dem, der hører min musik, mærker noget, og det kan være, at det er det samme, som jeg har følt, og det kan være, at det er noget andet, end jeg har følt, da jeg skrev sangen. Jeg tror på, at når man skriver en popsang, så jeg går i hvert fald op i, det er ikke fordi, der er et svar, men jeg går op i, at det er, at det balancerer mellem at være en tekst, som skaber nogle billeder op i ens hoved, som tager en med. Altså jeg har kunnet mærke, at det der med at sådan ligesom beskrive, hvor jeg er op i mit eget hoved i sangen, det gør vildt meget for min egen opfattelse af stemningen, du ved sådan. Altså, hvad er vigtigt i den her situation? Okay, men det er belysningen, eller temperaturen, eller sådan, hvor på kloden man er. Og hvis jeg så kan synge om det, så tror jeg også på, at dem, som hører det, de sådan også kommer derhen med mig. Og så samtidig ikke skrive noget, der er alt for tungt, fordi det er også vigtigt, det er noget, folk ligesom kan suge til sig sådan ret umiddelbart. Så jeg forsøger ligesom at balancere imellem noget billedligt, for ligesom at tage folk med hen et sted, og så på noget forholdsvis umiddelbart. Altså, jeg er ikke så bange i hvert fald længere, for at ligesom bare at kalde kærlighed for kærlighed, eller et dansegulv for et dansegulv. Jeg overvejede, om I ville spørge sådan, bare sådan, hvad er Matthew Bay for noget musik? Og så tænkte jeg sådan, okay, altså det er jo popmusik helt sikkert. Og så begyndte jeg sådan, okay, hvilken sådan artvinkel er det sådan, okay, det er helt sikkert elektronisk pop, okay, fint nok, men det siger alle alligevel også. Sådan, okay, så skal vi sådan, okay, men det har sådan nogle disco-rødder og sådan mange 80'er inspirationer, sådan, okay, helt sikkert. Men i virkeligheden så vil jeg også gerne have, at det næste, jeg laver, nødvendigvis ikke har lige så meget disco-80'er, som det, jeg lavede før.
eller altså hvad end det nu kan være for en, for en parallel, der ikke nødvendigvis er der. Så jeg tror bare, jeg siger, altså det er popmusik, og så er jeg måske lidt flippet ved at leave it there, fordi at så kan jeg tillade mig nogle flere ting inde under den paraply, så det er ikke bare, altså selvfølgelig er det elektronisk popmusik, men jeg mener næsten alt musik, popmusik, der bliver lavet nu, har masser af elektroniske elementer, og det er ikke fordi, jeg sværger til, aldrig jeg vil bruge noget akustisk. Matthew Bay er med tre ord, det er levende, og så er det inviterende, og så er det sexet. Det håber jeg måske, der er nogen, der synes, det er. Jeg prøver ligesom bare ikke at sætte det for meget i boks i virkeligheden, så derfor tager jeg sådan nogle hippe, eller bortset fra sexet, så er det nogle lidt store ord, for ligesom at kunne, så kan der tillade sig en masse ting derinde. Det er jo som regel dansabelt, ikke? Og ligesom noget, jeg gerne vil have, folk de kan bevæge sig til. Hvis ikke sådan, du ved, up-tempo, du ved, med moves, så kan det godt være, altså nogle af de andre store ting, kan man sgu godt bare kaste sin arm ud til, ikke? Så jeg håber på, at det er noget, der rører folk, både fysisk, med deres kroppe, og også inde i deres hoveder og hjerter.